Sidney Poitier, 90 år i dag, og vi fortsætter faktisk med film og medier. Ja, og hvis man går med sådan lysten til selv at blive instruktør, og drømmer om at lave den mest succesfulde tv-serie i verden, så er det muligvis blevet noget nemmere, end det har været før i tiden. Måske. I dag kan man nemlig i hvert fald rent praktisk producere sin egen tv-serie og lægge den ud på nettet, hvor mennesker over hele verden så kan se den, helt uden om de store tv-kanaler og produktionsselskaber og streamingtjenester og alt det der. Og hvis man skal slå helt vildt igennem, så skal den nok være god, Karen. Det er ikke nok bare at lave den. Det tror jeg. Ja. Men det er altså med et gammelt fænomen efterhånden. Vi har jo haft nettet også i et stykke tid, men det har slået meget igennem de senere år her. Og siden 2009 har været et helt særligt prisuddelingshow, The Streamy Awards, så de også får deres egne priser. Og den 5. februar, det er for 12, 13, 14 dage siden, 15 dage siden, der var der premiere på en ny dansk webserie. Den hedder Perfect Pair, og Emma Høj har talt med instruktøren, som hedder Joseph Palau Valentino. Perfect Pair is a comedy web series about an American who works in retail in Denmark, in Copenhagen. Perfect Pair er en komedieserie, der handler om en amerikaner, der kommer til København og får arbejde i en skobutik. Den handler om de mærkelige venskaber, han får, om de underlige kundeoplevelser, og i det hele taget om, hvordan det er for en udlænding at tilpasse sig livet i København. Jeg taler lidt dansk. What? Jeg taler. Jeg taler. Try to say rødgrød med fløde. Perfect Pair havde premiere den 5. februar, og hele første sæson ligger allerede tilgængeligt på seriens hjemmeside og Facebook-side. Joseph Palau forklarer, hvorfor de valgte at distribuere den som en webserie. Well, originally we wanted to shoot a pilot for TV, for Danish television, but we knew it was a stretch because it is a very different type of show for Denmark. So we came up with the idea to do a web series. Oprindeligt ville vi lave en pilotepisode til en dansk tv-station, men fordi det er en anderledes serie, end hvad man er vant til i Danmark, valgte vi at lave en webserie og bevise over for de danske tv-stationer, at vi kunne skabe en stærk fanbase. Vores forhåbning er, at tv-stationerne vil kunne se, hvor vi gerne vil hen med serien, og at det giver dem lyst til at købe anden sæson. Only in Brooklyn can you smoke pot all day with your friends and call it a preschool for adults. Inspirationen til at udkomme direkte på nettet fandt Joseph og hans kollegaer i USA. There's a show in the States called High Maintenance and Broad City, and these two shows started as web series, and now they've been picked up, one by Comedy Central and one by HBO. And I believe High Maintenance was produced by a husband and wife for I think they spent $1,000 for one season, shot it in their living room, and got picked up by HBO. So TV-serierne High Maintenance og Broad City startede som webserier, og de blev senere samlet op af Comedy City og HBO. Vi blev både inspireret af de to seriers indhold, men især også af måden, de blev distribueret på. Okay. And what are the advantages by just making it? Jeg spørger Joseph Palau, hvilke fordele han som instruktør ser i at bruge internettet til at distribuere sit arbejde. Well, I think one of the advantages is that we were able to reach people faster and in different markets. Fordelen ved at udkomme på nettet er, at vi kan nå hurtigt ud til mange mennesker. Perfect Pair har både danske og engelske undertekster, og det betyder, at der både er fans fra USA, Danmark, Sverige og Norge, der kan følge med. Internettet har gjort vejen fra idé til det færdige produkt meget kort. Like I said before, I think it's just nowadays anyone can shoot anything, and it's just about creating something and putting it out there. Da jeg spørger Joseph om, hvilke udfordringer der er forbundet med at udkomme udenom tv-stationerne og direkte på nettet, er svaret klart. Definitely budget. It was self-financed by my wife, Helena, and my writing partner, and two other friends of mine. Budgettet er problematisk. Serien er selvfinansieret af min kone, af mine kollegaer og nogle venner, der alle sammen tror på projektet. Joseph tror på, at det er muligt at tjene penge på webserier, men at det er utrolig svært, og at det tager lang tid. Og det er heller ikke det, han og hans kollegaer satser på. Well, our hopes for the show now is to get picked up for TV format. I'm communicating with some people from networks and hoping they will respond positively. Sagde altså Joseph Palau Valentino, instruktør på Perfect Pair til Emma Høj. Og nu har vi fået besøg i studiet af Signe Sofus Lej, Ph.D.-studerende i medievidenskab, Københavns Universitet. Velkommen. Tak.
Nu hørte vi jo lige Joseph her, der har instrueret den første danske webserie, fortæller om de muligheder, han ser ved det. Hvad er det for en tendens, du ser? Jamen altså, det er egentlig ligesom, at han selv fortæller om det her, at der er mulighed for, principielt set, at nå ud til lige så mange seere, som DR har mulighed for, eller Netflix har mulighed for, hvis man er kan man sige, amatørproducent eller uafhængig producent, og har fået penge et eller andet sted fra, hvor end det nu er. Og simpelthen ud til publikummer, som principielt set er lige så store, som etablerede brands er i stand til at nå ud til. Ja, eller lige så store som sådan en YouTuber som PewDiePie, eller sådan noget stil, med 53 millioner følgere. Det er vel også noget, han drømmer om på et eller andet sted, at 53 millioner ser hans film. Lige præcis. Og så er det jo også en forskydning af, hvem det er, der taler til hvem, kan man sige. For her er det jo mennesker, der taler til mennesker, og ikke producenter eller tv-stationer. Mm-hmm. Ja, vi kan sige, at vi går fra et tv-marked, som i høj grad har været domineret af en-til-mange kommunikation, ikke? Altså broadcast af etablerede spillere på markedet, til en mange-til-mange økonomi, hvor vi i og for sig alle sammen har mulighed for at snakke til hinanden. Og de fleste af os går så rundt og gør det på Facebook og Snapchat og laver små videoproduktioner der, men man kan så altså også vælge at prøve at komme bredere ud med sit indhold, og som i det her tilfælde lave sin egen hjemmeside, hvor man lægger de her webserie-episoder ud, og så altså også på YouTube, ligesom er tilfældet med den her serie. Mm. Og musikbranchen, der har musikere kunne lægge ting ud på SoundCloud og sådan noget, så man har ligesom kunne lære dem at kende. Det kan man jo også her på en eller anden måde. Hvad kommer det til at betyde for seriernes udtryk, altså for æstetikken og sådan noget, at de er lavet måske til at blive set på en telefon eller en computerskærm, og ikke et stort, lækkert fladskærms-tv? Ja, altså man kan sige, hvis man sammenligner med musikindustrien, så er det her med selv at distribuere sit eget indhold jo noget, der har foregået i rigtig mange år, og det startede altså med MySpace og langt tilbage, og det er forholdsvis nemt at få sit indhold ud på Spotify i dag. Men der kan man sige, der er man også for det meste en lille enhed, et band eller en person med en god stemme, hvor at tv-produktion kræver jo skuespillere og klippere og en hel masse forskellige folk, som er villige til at indgå i det her. Så man kan sige, selve